I det klassiske Alice og Bob miljø, hvor vi har de to aktører, Alice og Bob, der gerne vil kommunikere sikkert med hinanden, der plejer vi at sige, at Alice og Bob på forhånd skal have udvekslet nøgler på fysisk vis eller på anden sikker vis, før de kan kommunikere sikkert. Man kan tro, at det her det er en meget stærk antagelse, men i virkeligheden så er der mange praktiske løsninger, hvormed det her det kan lade sig gøre. Vi introducerer først til tilfældet med det symmetriske kryptosystem en Key Distribution Center, sådan en KDC. Den her KDC skal have en nøgle sammen med alle brugerne af systemet. Så den har en KB, som både KDC og Bob kender, og en KA, som både KDC og Alice kender. Ideen er nu, at hvis Alice og Bob gerne vil snakke sammen, jamen så beder en af dem først KDC'en om at lave en nøgle. Så sender KDC'en så til Alice og Bob. Til Alice sender den krypteret med KA, den her nøgle K, og til Bob sender den krypteret under KB, den her nøgle K. Og den her nøgle, den kan Alice og Bob så bruge til at snakke krypteret med. Det her, det betyder, at i stedet for, at alle brugerne af systemet skal have en nøgle med de andre, hvilket vil føre til n i anden minus n nøgler, så skal vi altså kun have, hver bruger har en nøgle med KDC'en, altså n nøgler. Så vi går altså fra et kvadratisk antal nøgler til et lineært antal nøgler, hvilket er ret godt. Ulempen ved det her er, at vi stoler ufattelig meget på den her KDC. Vi stoler nemlig så meget på den, at for det første så stoler vi på, at den ikke vil udgive sig for at være nogen af brugerne. For det andet regner vi med, at den ikke vil dekryptere de hemmelige beskeder, som Alice og Bob udveksler. Alt i alt er det ret meget trust at lægge ind i en enkelt central autoritet. Derfor så introducerer vi noget, som vi bruger i asymmetrisk kryptografi, nemlig et certifikat. Så vi siger, at A certificerer B's identitet med B's offentlige nøgle. Det er sådan set bare en signatur. Det vil altså sige, at, at A har signeret med sin hemmelige nøgle en besked, der består af B og B's offentlige nøgle. Og det vil så sige, at hvis der gælder, at både B og C har et certifikat hos A, og B og C gerne vil kommunikere sikkert med hinanden, så kan de starte med at sende hinandens certifikater. Og hvis de så begge to stoler på A, jamen så vil de jo kunne kommunikere ved hjælp af hinandens offentlige nøgler på baggrund af de her certifikater. Mere formelt så introducerer vi en central autoritet, en såkaldt Certificate Authority, som fungerer lidt ligesom KDC'en, men uden at vi lægger helt så mange æg i den samme kurv, så at sige. Så vi har altså en CA, og vi har igen Alice og Bob. Og vi starter så med, ligesom heroppe med KDC'en, at både Alice og Bob, de sender, eller de mødes med CA'en i virkeligheden, og udveksler offentlige nøgler med den her CA, og får så certifikater. Så vi får altså at CA'en certificerer A med A's offentlige nøgle, og tilsvarende at CA'en certificerer B med B's offentlige nøgle. Og det betyder så, at når Alice og Bob skal kommunikere med hinanden for første gang, så starter det med, at A sender sit certifikat, B sender sit certifikat, og så kan de så ellers begynde at udveksle krypterede beskeder. For eksempel, sendt under B's offentlige nøgle, har vi så en eller anden besked. Man udvider også det her til ikke bare at være et toniveaus, altså med en enkelt CA og så en række brugere. Vi introducerer et helt træhierarki, altså hvor vi har
en CA, som kan certificere andre CA'er, som i sig selv kan certificere flere CA'er eller certificere brugere, så det kan være, at A har et certifikat hos CA2 og B har et certifikat hos CA3. Jamen så når så det hele det starter ligesom med, at alle stoler på roden i det her hierarki. Så vi har altså CA1, som er ligesom den altafgørende faktor her. Og når A og B så vil kommunikere sikkert med hinanden, jamen så starter det med, at de sender ligesom hele den her kæde, så A sender både sit certifikat med CA2 og CA2 certifikat med CA1 til B, og B svarer med sit certifikat hos CA3 og CA3 certifikat hos CA1. Og så kan de begge to verificere den her certifikatkæde, og hvis de så mener, at de kan stole på alle ledene, så kan de begynde at kommunikere sikkert med hinanden. Og de kan også gå videre og finde frem til en eller anden symmetrisk nøgle, som de så kan bruge til en krypteret session. Men ligesom før, så risikerer vi altså, at en af de her CA'er bliver korrupte og udsteder falske certifikater. Altså det vil for eksempel sige, at hvis vi har en eller anden malicious bruger M, så kan det være, at der er en CA, der har udstedt certifikat hos CA4, som siger, at A's identitet kan vi knytte til M's offentlige nøgle. Man ved selvfølgelig ikke, at den offentlige nøgle, der står jo ikke noget navn på, så vi ved ikke, at det er M's, det kunne lige så godt være A's. Og det vil nu sige, at M kan sige til B, at du skal sende dine beskeder til Alice, dem skal du bare sende til krypteret under min offentlige nøgle, så skal jeg nok tage mig af dem. Så vi er ligesom nødt til at vide, at vi kan stole på alle dem her, men B resonerer jo så med, at hvis CA1 stoler på CA4, CA4 stoler på, at den her den person er A, jamen så kan jeg også godt stole på det. Men det viser sig at være fejlbarligt, hvis der bliver udstedt falske certifikater. Så det her det er et glimrende system til, hvis alle brugere har certifikater, og det er sådan en form for klient-til-klient, peer-to-peer kommunikation. I praksis så vil det ofte være sådan, at en server S får udstedt et eller andet certifikat, og vi så bare har en eller anden grøn klient, der ikke rigtig ved noget, og serveren ved ikke noget om klienten, men klienten vil godt oprette en sikker forbindelse med serveren. Så i dagligdagen, der har klienter altså ikke certifikater fra nogle certificate authorities, så der er vi nødt til at bruge en anden form for authentication. Og vi introducerer altså password authentication. Ideen er, at klienten stoler på serverens certifikat, og serveren og de opretter så en krypteret forbindelse, hvor serveren så kan bede klienten om at komme med et kodeord for at authenticate sig selv. Kort sagt, så når man vurderer sikkerheden af en kodeordsinfrastruktur, så er der fire ting, man skal tænke på. Altså det er password strength, altså hvor mange forskellige koder har vi valgt vores koder iblandt. Så er det password transmission, altså hvordan over hvilke forbindelser transmitterer vi det her kode, og transmitterer vi det kun til folk, vi stoler på. Og så er det password recollection, altså hvordan husker brugeren det, har de skrevet det ned på en lap papir, eller er det rent faktisk noget, de husker i deres hoved. Og så er det password storage på serveren, altså har serveren gemt det på nogen sikker vis. Meget af det viser sig at være gængs viden. Man kan måske nævne, at en af de centrale resultater omkring password storage er, at vi er nødt til ikke at gemme plaintext passwords på serveren, men vi er nødt til at køre koderne igennem sådan en kryptografisk hash-funktion. Altså en eller anden envejsfunktion, som gør, at vi ikke bare ud fra hashen kan finde det oprindelige kodeord. Og det, som vi hasher, det skal ikke bare være selve kodeordets tekststreng, men vi skal hashe det sammen med noget brugerspecifikt, sådan så selvom to brugere vælger den samme kodeord, så vil det være to forskellige saltede hashes, der bliver gemt på serveren.